Goddag. Jeg kommer fra Salgspiloterne, og jeg hedder Tony Eva Clausen. Og den her videoblog, den handler om, at du skal elske dine konkurrenter. Rigtig mange siger, ja, det er godt med dig og dit sådan lummer varme kærlighed til mine konkurrenter, Tony, men mine konkurrenter, det er mine fjender. Og jeg bliver bare nødt til at gøre dig opmærksom på, det er det ikke. Din største fjende, det er dig selv. Den største konkurrent, du overhovedet har, der er din fjende, det er dig selv. Fordi hvis du hele tiden måler dig op mod dine konkurrenter, så måler du dig op mod noget, du aldrig kan forandre. Altså medmindre du køber dine konkurrenter. Så al den energi, du bruger på ikke at kunne lide dine konkurrenter, den er spildt. For så lang tid du spejler dig i dine konkurrenter, så lang tid du tror, at du skal forstå og bekæmpe dine konkurrenter, så har du ikke fokus på, at du skal hjælpe din kunde. Så derfor skal du tage dit fokus væk fra dine konkurrenter og over på kunden. Ha' fokus på kunden og have fokus på dig selv. Din største konkurrent, det er nemlig dig selv. Se, hvis du elsker dine konkurrenter, så er der en gave til dig. Hvis du gider at høre det her, så kommer der en gave til dig nu. Når du kigger på dine konkurrenter, skal du kigge på den ud fra det lys af, hvad kan jeg lære af dem? Hvad gør de nu, der er godt? Hvad gør de nu, som er skidt? Fordi når du kan se, hvad de gør, der er skidt, så kan du sige, nu skal jeg være opmærksom på, om jeg også gør det over ved mig. Og det er der, den er. Du kan nemlig nemmere se splinten i din konkurrents øjne, end du kan se pælen i dit eget. Og det er ret vigtigt, det her. Det er nemlig vigtigt, at du elsker dine konkurrenter. Du skal elske dem, fordi de giver dig en mulighed for at blive endnu bedre til, du gør. Altså, jo bedre konkurrenter du har, jo dygtigere er du, for ellers så taber du. Det ved vi også fra sportens verden. Hvis du spiller tennis med nogen, der er rigtig dygtig, så bliver du faktisk bedre, end hvis du spiller tennis med nogen, der er dårlig. Eller golf, eller et eller andet sportsagtigt. Pointen her er, når du elsker dine konkurrenter, så lærer du af dem. Det er ikke det samme, som du skal ringe til konkurrenter og så give dem dine kunder. Det er slet ikke det, jeg snakker om. Det, jeg taler om, er, at når du elsker dine konkurrenter, så lærer du af dem. Og så ved du, den største konkurrent, du har, det er dig selv. Det er nemlig dig, der har ansvaret for, at du når dine mål. Det er dig, der har ansvaret for, at du når dine kunder, i stedet for hele tiden at tænke på dine konkurrenter. Typisk, når vi er i konkurrencesituation med et tilbud, hvor, at der er, hvor der er andre end os, der byder på en opgave, så spørger alle de andre, hvem der er med. Men det gør vi ikke i salgsperioden, og det gør vi ikke, fordi hvis vi spurgte, hvem er vi oppe imod, så vil vi begynde at tænke som om, at vi skulle tale til vores konkurrent, i stedet for at tale til kunden. Så vi spørger aldrig kunden, hvem vi er oppe imod. Aldrig. Fordi vi taler til kunden ud fra kundens behov. Fordi det vigtigste for kunden, det er kunden. Ikke dine holdninger til din konkurrent. Så lad os nu sige, at du var shippingfirma, og du hørte, at du var i konkurrence med andre shippingfirma, og så spurgte du, hvem er du op imod, og de så sagde Mærsk. Så vil du måske tænke, damn, Mærsk, det kan jeg ikke være med. Og så begynder du at snakke dig selv ned i forhold til Mærsk. Det skal du lade være med. Spørg kunden, hvad der er vigtigt for kunden. For det er langt fra alle kunder, der vil vælge Mærsk. De har måske lyst til at vælge dig, det er derfor, de spørger dig. Så, elsk dine konkurrenter. Husk, at din største konkurrent, det er dig selv. Lær dine konkurrenter. Brug dine konkurrenter som spejl på, hvor kan du blive bedre, men lad være med at blive afhængig af dem, og lad være med at bekæmpe dem. Det er spild energi. Brug heller din energi og dit fokus på at hjælpe dine kunder. Det var ordene. Rigtig god fornøjelse med dine konkurrenter ude i salgets virkelighed.